Goddag og velkommen her til vores videopræsentation af Fuck Politiet, skrevet af Michael Lund. Det første vi vil se på, det er, hvordan den her artikel lever op til genre New Journalism. Det gør den jo, hvis den lægger op til nogle forskellige genretræk og nogle forskellige fortælleteknikker. Den første vi vil se på genretræk. Det man kan se her, det er blandt andet i det første afsnit her efter underrubrikken, kommer der en sætning, der siger: få sekunder senere rammer endnu en sten en meter bag mig og knuses på asfalten. En af de unge klatrer op på taget af en 2-etagers bygning. Og det man kan se her, det er jo en scene for scenekonstruktion, ligesom man vil se en typisk en film, hvor man vil forestille sig, at den først rammer en sten asfalten og knuses, hvor man efter man bliver klippet, og man ser en ung person klatre op af en 2-etagers bygning. Og det er jo en klassisk genretræk for New Journalism. Hvis vi hopper videre her, så er der jo også dialogform, altså journalisten klipper sig selv ind, hvor jeg-form personligt fortæller, og det ser jeg med den her sætning: jeg er i et område af lovløshed, som de franske myndigheder for nylig kaldte stedet her i en lækket hemmelig rapport. Lovløsheden hedder Clichy-sous-Bois, en forstad til Paris med omkring 28.000 indbyggere, hvorfra 35% er indvandrere. Det man kan se her, det er jo, at et kommer han nogle faktakoder omkring, altså hvad er det her egentlig for et sted, hvor mange procent her er indvandrere, og to fortæller han jo lidt om, at han klipper sig selv ind, altså inddrager sig selv i artikler. Det vil man jo typisk ikke gøre i bare en rapportage, altså en klassisk journalistik, der vil man aldrig bruge jeg-formen, fordi det er kun noget New Journalism. Udover sådan på scener til at forklare, hvad der sker, klipper han sig selv ind, og det er en klassisk genre-træk med New Journalism. Hvis vi hopper videre her, så ser vi den her sætning, der hedder: sammen med 6 andre drenge af afrikansk og arabisk afstamning står PICS uden for byens mange forfaldne boligblokke. Og det her er en meget detaljeret og illustrativ beskrivelse af de her 6 drenge, man får bedre vide, i afrikansk og arabisk afstamning, og det er nogle forfaldne boligblokke, altså ikke bare boligblokke. Og det her, det er klassisk genretræk ved New Journalism, altså man bruger meget illustrativ beskrivelse af de forskellige ting, altså så man lige netop læser og netop kan forestille sig, hvordan det vil være at være i det her område i Frankrig, og så er det ikke bare bliver en rapportage, hvor man bare skriver, der står 6 drenge ude for en boligblok, fordi det kunne netop være hvilket som helst sted. Og det er en klassisk genretræk med New Journalism. En fortællerteknik, der er forskellige fortællerteknikker, man kunne bruge i New Journalism, altså det kunne være meget mere sådan, jeg fortæller, hvor man brugte mange udråbsord og lidt anderledes sprog, at det er dog ikke i den artikel, der er mange facts. Men det er meget savligt sprog. Dog bliver der brugt her et citat fra en af de unge, hvor han siger: men selvom her ikke er noget, er det mindste vores bygninger, vores gader og vores rotter. Jeg har sagt det her billedsprog, men altså, det passer selvfølgelig ikke 100% på billedsprog, men altså, det er en slags en stemningsindikator for det her område. Altså, han beskriver sig om, altså, nu er det jo vendigvis ikke dog på deres, men altså, som de ejer det, altså fuck politiet, altså de hører ikke hjemme her, politiet, altså det er de unge og dem, der bor i det område, det er dem, der ligesom bestemmer i det område. Og det synes jeg, at det her sætning beskriver rigtig godt, altså han fanger ligesom hele det her med det her citat, fanger han ligesom hele den her sådan situation, der udspiller sig i det her område i Frankrig. Så hvis man skulle konkludere på den her artikel, så man helt klart kalder den New Journalism, i og med et, Han bruger meget illustrative beskrivelser, og to, han inddrager sig selv, samtidig med, at han har faktakoder, altså facts, og han beskriver stedet med, altså, hvordan han selv så det, altså han laver scener, ligesom man vil se typisk i en film. Nu vil Thomas så lidt mere analysere artiklen, altså, og det vil han gøre nu. Værsgo, Thomas. Yes. Og hvis vi starter fra toppen af rubrikken, så starter med: fuck politiet, gaderne er vores. Og det er en ret aggressiv overskrift, som også er citat fra en af de unge, men det ligger ligesom tone til, hvordan hele artiklen kom til at foregå. Og det er en meget altså en aggressiv artikel. Derefter så kommer underrubrikken, at volden haver stadig i de franske forsteder. Igen, at det er ikke en rolig en, det er en aggressiv artikel. Og så herefter så kommer linket til en anden artikel: forstederne er klar til kamp, som også berører det samme emne selvfølgelig, og en stump af en bejlian fra Michael Lund. Og det er en stump, fordi at vi ikke får ingen e-mailadresse oplyst, eller lignende telefonnummer eller andet. Og så den essentielle del af artiklen, det er brødteksten, hvor der så her mellem kommer forskellige mellemrubrikker. Og
et eksempel på forvægt i artiklen, det vil ligge allerede i mellemrubrikken, hvor der så står, at volden hæver stadig de franske forsteder. Og der lægges vægt på, at volden den hæver mere end der lægges vægt på, at det sker i de franske forsteder, da skribenten mener, at der er mere signalværdi i volden, som hæver. og der bruges meget punktering og kommentering i teksten. Hvis du tager første afsnit af prøveteksten, en halv mursten flyver gennem luften og rammer mig på min venstre læg. Jeg vender mig om og når at se tre 13-14-årige drenge, som gemmer sig bag en mur. Deres mørke hættetrøjer er sådan noget tæt sammen om ansigterne. Her kan vi se punktering, som giver en effekt, at der det skaber dramatik i artiklen. Og selvfølgelig har tænkt over, fordi det er igen ikke et særligt venligt nabolag, vi har med at gøre. Og derfor har vi brug for dramatisk sådan underbyggelse. Okay, argumentation. Det vil være, at Michael Lund han påstår, at volden hæver, og folk hader politiet. Hans belæg for, at folk det hader politiet, det ligger i, at i 2015, der mistede 17-årige Said Benna og 15-årige Buena Traore livet i forstaden. Og det er selvfølgelig derfor, at folk hader politiet, og fordi politiet, de efter nogen unges mening, bare går amok og smadrer uskyldige unge, som Matt, som påstår her, at han blev tæsket af politiet uden grund under optøjerne sidste år. Det er selvfølgelig også en grund til, at man havde politiet. Hans belæg for, at volden den haver, det bygger på udsagn for forskellige unge og statistik. Vi tager, at heroppe, se, du slår bare sådan her på murstenene, og så kan man tage dem af og kaste dem. Det viser selvfølgelig, at de unge, de ved hvordan man tager mursten ud af husene, og hvordan man ligesom gør sig klar og udruster sig selv mod politiet. Og nede, hvis vi tager noget statistik, i Paris nordlige forsteder er antallet af voldelige røverier steget med 23% i den første halvdel af 2006. Igen, tallene taler selvfølgelig for sig selv og viser, at vold det er stigende. Og endnu længere nede, hvor den 53-årige Sædon Traore, altså Buena Traores, som døde, søs far, han opfordrer unge til at stoppe med at brænde biler af, og igen, det er fordi, at det er noget, som berører alle i forstaden. Så en hjemmel, det vil være, at på grund af Sæt og Buenas død, så svarer unge tilbage med at brænde biler af og begå røverier, og det ses på statistik og på folks udtalelser. Appelformer i artiklen, det vil være Lukas, fordi han, som sagt, han påstår, at volden hæver, og det bygger han så, det sådan underbygger han med, at han tager sådan udgangspunkt i sin egen oplevelse af forstaden Clichy Suarez Boire, og det skaber selvfølgelig en vis sådan, og det skaber selvfølgelig en vis troværdighed. Han bruger også demografisk statistik om byen. Hvis vi går lidt længere op igen, hvor han skriver, at en forstad til Paris med omkring 28.000 indbyggere, hvoraf 35% er indvandrere, igen, det bygger op omkring, at han ved, hvad han er med at gøre. Han har en baggrundsviden igen, og den baggrundsviden, den ligger også, eller går også på Said Benne og Buena Traores død, og det skaber en troværdighed om hele hans tekst, og gør den meget mere nær.